Kære alle sammen, rigtig hjertelig velkommen. Rigtig hjertelig velkommen til studerende, til ansatte og til de mange venner og samarbejdspartnere af Aarhus Universitet. Særlig velkomst til folk fra byrådet med borgmesteren i spidsen, der har taget sig tid til at komme, folketingsmedlemmer og mange andre travle mennesker. Vi er super glade for, at I vil være med til at fejre Aarhus Universitets 89 års fødselsdag, men også sådan lige her de næste par timer sammen med os at sætte fokus på viden. Og det kan der jo godt være grund til for tiden. Prøv lige at spole den indre film et års tid tilbage til sidste års årsfest for eksempel. Der havde ingen af os hørt om fake news. Få af os havde, tror jeg, fantasi til at forestille sig, at flertallet af amerikanere kunne vælge en leder af den frie verden, som åbent stiller spørgsmålstegn ved viden, ved facts, ved science. Og må ikke de fleste af os foruroliges, når videnskab lidt for ofte for tiden lægges for had, afvises. Den tendens må der altså gøres op med, og det haster, for der skal gøres op med det, før den får vokset sig stærkere. Fordi vores komplekse samfund kan ikke basere sig på det, som nordmændene med sådan et fint ord kalder synsning. Det er ikke nok, hverken for borgere i et demokratisk samfund, eller for de medier, der har mere magt, end de ofte selv vil være ved, eller for beslutningstagere i politik og erhverv, bare at synes. Holdninger er fint, men der må mere til. Viden, facts og dybde som udvægt til den overflade, der for tiden har så kronede dage. Det er her, universitetet kommer ind i billedet. Det er her, forskerne har en opgave og et ansvar. At byde ind med viden og gøre det i en form og med en timing, der gør, at vores viden bliver bragt i spil. Helst før beslutninger træffes på et ufuldstændigt eller et forældet grundlag. Politikerne, embedsværket, beslutningstagere og borgere skal have adgang til forskningsbaseret viden, der gør, at de kan træffe beslutninger på et veloplyst grundlag. Om de så gør det, ja, der holder universitetets ansvar jo altså op. Men fra min side skal der lyde en klar opfordring til politikerne til at trække universitetet mere med ind i det lovforberedende arbejde. Og vi er klar. For universitetets videnskabelige personale skal være et bolværk mod fake news. Vi skal levere faktuel viden til samfundet, og vi skal bidrage til, at borgerne får mulighed for at skelne mellem, hvad der er sandt og hvad der er falsk. Det er derfor, der er brug for studerende, kandidater, som har noget at bidrage med, som samfundet har brug for, men som også har andet og mere at byde på, end det vi lige her og nu tror, vi har brug for. Misforstå mig ikke. Selvfølgelig skal vi som universitet være ops på, hvad det samfund, som betaler for os, efterspørger. Hvad de har brug for. Selvfølgelig giver det mening at være opmærksom på, om de kandidater, vi producerer bagefter, kan finde beskæftigelse. Og tro mig, det er et centralt og konsekvent fokusområde for Aarhus Universitet. Men for mig at se, må bevægelsen også gå den anden vej. Vi skal også som vidensinstitution være med til at gøre samfundets forestilling om, hvad man har brug for, bredere, dybere. Det hele skal vel ikke kun handle om nyttemaksimering. Danmark er altså ikke bare en forretning. Over de senere år er det, som om der har været en beklagelig tendens, synes jeg, til at indsnævre definitionen af, hvad vi har brug for. Derfor synes jeg også, at vores minister, Søren Pind, fortjener ros for at have sat diskussionen om dannelse på dagsordenen. Lad os håbe, at vi sammen i den kommende tid kan få diskussionen om de videregående uddannelser til ikke kun at handle om økonomi og styringsredskaber,
men om det egentlige kvalitet. Ærligt talt, jeg tror, at den der 2% grønhøster er ved at være kørt træt. Og i hvert fald så 2% og 2% og 2% og nu frem til år 2021, det er altså ikke en vision. Det forekommer det i øvrigt heller ikke at være, når regeringen pludselig lægger op til, at særligt udvalgte universiteter kan opnå en særbevilling uden forudgående debat om sammenhæng og kvalitet. Tiden er moden til en tilbundsgående debat om, hvad det er for en opgave, universiteterne skal løse, og hvordan vi får mest muligt ud af den samlede sektor. Det kræver valg og fravalg, også på det politiske niveau. Aarhus Universitet bidrager gerne og altid konstruktivt, og vi leverer og effektiviserer, mens vi til stadighed forbedrer kvaliteten. Blandt andet ved klare mål for flere undervisningstimer, også på de fag, der hidtil har haft relativt få ugentlige undervisningstimer. Men please, giv os lange tidshorisonter, som vi kan regne med. Giv os brede politiske aftaler, som værn mod stop-go-politik. Og husk, kvalitet i undervisningen koster. Og jo, vi kvitterer derfor, at regeringen på finanslovsforslaget lægger op til, at det offentlige forskningsbudget løftes med 377 millioner kroner, så vi lander på 1% af BNP. Det går da i den rigtige retning. Men når vi ikke sådan er helt ovenud begejstrede, så er det fordi, vi har ikke helt glemt besparelsen sidste år på 1,4 milliarder. Og der er jo altså stadigvæk langt til det 1,5% af bruttonationalproduktet, som både Dansk Industri og Dansk Erhverv ønsker, at regeringen skal investere i forskningen. For et universitet, der vil være relevant, der er det vigtigt at kunne bringe den viden, vi har, i spil. At kunne kommunikere, hvad vi ved, og at turde stikke hovedet frem og insistere på fagligheden. En sådan forskningsbaseret viden har Aarhus Universitet blandt andet leveret på miljø- og fødevareområdet siden fusionerne med de to sektorforskningsinstitutioner, DFJ og DMU. Aftalen er funderet på basismidler og kontraktmidler, betalt af Miljø- og Fødevareministeriet. Og knap var aftalen mellem Aarhus Universitet og ministeriet glædeligvis fornyet her i foråret, før Miljø- og Fødevareministeren meddelte, at hele myndighedsrådgivningen nu skal konkurrenceudsættes. Spørgsmål: er det nu også klogt? Misforstå mig ikke. Konkurrence kan være godt, og AU frygter ikke konkurrence. Men en vis sikkerhed i aftaler og bevillinger skal man altså kunne regne med, hvis man skal opbygge og fastholde dyb faglighed. Oven i købet er ministeren åbenbart så forhippet på maksimal konkurrence, at danske forskningskroner fremover også skal kunne gå til udenlandske forskningsmiljøer. Efter det, man vist med sådan lidt diplomatisk omskrivning kan kalde intern drøftelse i regeringen, så i det mindste nu ikke uden, at en dansk vidensinstitution er lead. Men alligevel må man spørge, hvor klogt er det lige på områder, hvor vi i Danmark har stærke videns- og erhvervsklynger? Og det kunne jo tænke sig at hænge sammen det der med stærke videns- og så erhvervsklynger. Hvor klogt er det så lige at sende offentlige danske forskningskroner til konkurrerende miljøer i udlandet? Det virker ærligt talt mere ideologisk end egentlig gennemtænkt, og er hverken i tråd med regeringens eller industriens ønsker om, at danske universiteter skal styrke samarbejdet med fødevareerhvervet. Så kære regering, skulle I ikke lige tage og kigge på det der en gang til? På Aarhus Universitet ved vi, at tidens komplekse, ofte globale udfordringer kræver, at vi kan bringe forskellige slags viden sammen, og forhåbentlig derved ofte shortcutte til nye erkendelser, nye løsninger. Ingeniørvidenskab, samfundsvidenskab, humaniora. Der er behov for at bringe forskellige fagligheder i spil for at nå til de bedste løsninger.
For eksempel er det ikke nok at være førende på det teknologiske felt og udvikle de smarteste og bedste robotter. Nej, vi skal selvfølgelig også kunne svare på, hvad for eksempel robotificeringen gør ved os mennesker. Hvilke kompetencer stiller det krav til i fremtiden, og hvilke etiske problemstillinger følger med de teknologiske muligheder. På Aarhus Universitet vil vi i de kommende år realisere en stor satsning inden for det digitale område. Den skal ruste forskere, studerende og samfund bedre til fremtidens digitale udfordringer og muligheder. Det er helt afgørende, at vi får etableret den viden, der kan sikre, at fremtidens digitale arbejdspladser kommer hele det danske arbejdsmarked til gode. For gør vi ikke det, ja, så risikerer vi at stå tilbage med et samfund uden sammenhængskraft og med en stor arbejdsstyrke, der er blevet til overs. Og selv sagt, så må digitaliseringen jo også afspejles i måden, vi selv underviser og lærer på her på Aarhus Universitet. Det er også et af bestyrelsens fokusområder for de næste år. For på Aarhus Universitet tænker vi samfundsudfordringerne ind, ikke bare i vores forskning, også i vores daglige praksis. Om det er anvendelse af digitale muligheder, eller principperne for bæredygtighed på det nye Campus 2.0, eller om det gælder vores mad og kantiner, eller vores investeringer. Det der med klimaomstilling og de 17 verdensmål, det er jo ikke kun noget, vi forsker i, vel? Siden februar har jeg været formand for Aarhus Universitets bestyrelse, og jeg ved, at jeg taler på vegne af alle mine kolleger i bestyrelsen, når jeg retter en varm tak til rektor, til Brian og hele hans stærke ledelsesteam. I er altså alt andet end fake news og overflade. I er soliditet, seriøsitet, samvittighedsfuldhed, og det er en fornøjelse at arbejde sammen med jer. I en hyldest til de engelske universiteter, der gav digteren John Masefield engang udtryk for, at der er få ting på jorden, der er smukkere end et universitet. Og hvorfor så det? Jo, skrev Masefield, fordi det er, citat, et sted, hvor de, som hader uvidenhed, kan stræbe efter viden, og hvor de, som opfatter sandheden, kan stræbe efter at få andre til at se den. Gamle ord, men så aktuelle som nogensinde. Præcis som dette universitet, 89 år, men så aktuel som nogensinde. Velkommen til jer alle sammen. Tak for ordet, som jeg hermed giver videre til rektor.